For at forebygge, at Campylobacter spredes til andre kyllingehuse eller til andre farme, er det vigtigt, at der ikke flyttes materiale eller tøj fra et hus til et andet. Når du forlader kyllingerne, skal støvlernes såler rengøres med en børste eller en støvlerist for at undgå at slæbe skidt og møg ind i forrummets rene zone. Stå i støvlebadet for at desinficere støvlerne. Tag støvlerne og kedeldragten af. Dette er staldtøj og må kun bruges inde hos kyllingerne i dette kyllingehus. Det er vigtigt, at støvler og kedeldragt altid bliver i den rene zone. Gå over barrieren til den urene zone og træd i dit udendørs fodtøj. Vask og desinficer hænder. Tag dit udetøj på. Forlad forrummet og husk straks at lukke døren bag dig. Husk disse punkter, når du forlader kyllingehuset. Rengør sålerne på dine støvler. Stå i støvlebadet for at desinficere dine støvler. Tag kedeldragt og støvler af. Gå over barrieren til den urene zone og træd i dit udendørs fodtøj. Vask og desinficer hænder. Tag dit udetøj på. Forlad forrummet og husk straks at lukke døren bag dig.